Du synes sikkert, at det danske vejr er meget omskifteligt, og der er jo faktisk noget om snakken. Det er sjældent, vi har længere perioder med stabilt vejr. Og hvordan kan det så være? Jo, det er jo fordi, vi ligger i det område, hvor polarfronten huserer. Og hvad er polarfronten for noget? Ja, den opstår på grund af den opvarmning, der er nede i troperne. Fra omkring 30 grader nord, så strømmer der varm luft nordpå op mod vores breddegrader. På grund af jordens rotation, så bliver luften afbøjet mod højre, og det vil sige, at vi får en vestenvind i stedet for en søndenvind. Og den her vestenvind, den kan findes helt fra omkring 30 nord op til en 60-70 grader nord. Det vil sige, det er det, vi kalder vestenvindsbæltet. Op omkring polerne, der ligger den kolde luft, og den kolde luft bevæger sig sydpå. Og der, hvor de her to luftmasser mødes, der dannes en zone, en frontzone, hvor det er ligesom to hære, der kæmper mod hinanden. Så er det den varme og den kolde luft, der kæmper mod hinanden. Den her frontzone, den ligger og bølger på grund af jordens rotation. Kigger vi på et kort, hvor vi kigger på jorden ovenfra, så kan man se, hvordan polarfronten ligger og slynger sig rundt på jorden. Vi kigger på et kort, der beskriver strømningen i cirka 5 km højde, og der, hvor strømningen er kraftigst, der ligger polarfronten. Sætter vi det her strømningsbillede i bevægelse, så ser vi over en periode her på 10 dage, hvordan bølgerne bevæger sig rundt omkring kloden kontinuerligt. Og den store udfordring, det er jo at forudsige, hvordan det her strømningsmønster vil fortsætte ud i fremtiden. For kan man det, så kan man jo sige noget om, hvordan vejret bliver de enkelte steder. Vi har store computermodeller, der prøver at beregne det her strømningsmønster, og det går meget godt op til en 7-10 dage, men derefter så begynder det at gå galt. Så indtil videre kan vi kun med nogen sikkerhed fortælle om, hvordan vejret bliver en 7-10 dage frem. Polarfronten adskiller ikke kun varm og kold luft. Der er også nedbør i forbindelse med fronten. Man kan se de her grønne områder, det er der, hvor der falder nedbør. Det er ikke alle steder ved fronten, der er nedbør. Ser man på sådan en situation, hvor fronten ligger sådan mere eller mindre stille lige syd for Danmark, så vil der ikke rigtig ske noget. Vi har den kolde luft liggende nord for fronten, og den varme luft liggende syd for. Men på grund af de her bølgebevægelser, som næsten hele tiden vil være der, så begynder varmfronten på et tidspunkt at bevæge sig nordpå, samtidig med den kolde luft bevæger sig sydpå. For Danmarks vedkommende betyder det så, at vi får noget regnvejr, og det er fordi, at den varme luft glider hen over den kolde luft. Det får luften til at stige til værs, og fugtigheden i luften, det kondenseres til vanddråber, som så falder ned. En varmfront, den er tydelig at kende ved, at vi har et skydække, som starter med at være sådan nogle tynde sløreskyer, og så bliver skydækket gradvist tættere og tættere, og så til sidst kommer regnvejret. Så kommer vi i en periode ind i den varme luft, men ofte vil der følge en koldfront efter, og når så koldfronten kommer, så får vi igen noget nedbør. Den varme luft bliver skubbet til værs af den kolde luft, som maser sig på. Så får vi igen dannet skyer og nedbør. Det vil ofte være noget kortvarigt byvejr, vi vil få, og om sommeren vil der ofte være torden i forbindelse med det. Koldfronten bevæger sig generelt hurtigere end varmfronten, og nogle gange så betyder det, at vi i stedet for passage af en varmfront og en koldfront, så får vi passage af en sammenklappet front, en okklusion, som vi kalder det. Og sådan en front, den er altså karakteriseret ved, at vi starter med at ligge i den kolde luft, så kommer fronten med regn, og så kommer vi ind i den kolde luft igen. Den varme luft ligger højere oppe, og den får vi sådan set ingen glæde af. Hvordan får vi så stabilt vejr i Danmark? Ja, hvis polarfronten bølger vælger at tage en bevægelse, så fronterne løber en stor bue udenom landet, så vil vi ofte få dannet et højtryk over landet, og det giver stabilt vejr, typisk i længere perioder. Og om sommeren vil det give varmt og solrigt vejr. Hvis du vil vide mere om polarfronten og andre spændende meteorologiske fænomener, så gå ind her på DMI's hjemmeside og skriv her i søgefeltet, hvad du vil vide noget om. Så findes der en masse spændende artikler.